Hey G. Hey, what up, man? Din favorit BAD-bar? Altså, der er jo så mange. Det er lidt slikbutik-agtigt. Det er svært. Hvis jeg virkelig skulle tænke mig om, så er det en af mine nyeste sange. Det går sådan her. Ruller Nasser Carter som shawarma-spyd. Tager på jagt i kongens have for at fange føde. 20 lange røde Paul Mall på en fiskekrog. Prøv at gennemføre en abort i et S-tog. What up? Homie, jeg skal høre dig. Hvad er din bedste BAD-bar? Min egen bedste. Din egen bedste. Kom her og sæt dig i 20 timer om vinteren. Synes du har en promille, vent til du prøver procenter. Fermenterer kartofler og tager det intravenøst. Spar penge, så jeg køber alle mine smøger løst. Så sig det, homie. Så sig. Hey G. Hey bro. Hvad er din bedste BAD-bar? Det er en sang, der handler om at være en deadbeat dad. Involver dit barn så tidligt som muligt i konflikter med din eks og gælden i jeres bolig. Tag dit barn med til fest, lad dem sove på gulvet. Lad dem om, at det altid er dig, der kommer først. Hotbox bilen, sørg for spænderspændt fast. Giv ham så tidligt som muligt smag for lange røde prins. Helt sikkert.